Hej YouTube! I dag vil vi godt lige vise Redstone PvP, som er vores yndlingsserver. Ikke Valde? IP. William, MSG den til mig. Okay, det skal nok. William, du skal reparere mine ting. Vent i. Lol. Jeg skal ikke tro, vi er OP eller noget. Der er drop. Elias et eller andet. Jeg har der lige været. Jeg ved det. Og jeg fik en diamant. Så. William, prøv at lave den i farver. Lav den i redstone farver. William, redstone farver. Du ved godt, hvad for nogle farver det er. Det er A, William, det er A. Det er A. William, det er A, det er redstone farver. Nej, ikke A, jeg mente... nej, bare 4. Det er en engelsk server. Altså vi siger til folk, at eller sådan så de ved, at ja, at nu YouTube nu kan de se en. Hvad var det lige? Men jeg skal lige undskylde til alle de englændere, der ser det. Sorry, Hollanders, we're speaking Danish today. Tomorrow speaking the English again. Fine. Sådan der. William, jeg er klar. Det var mine ting. Kom sted. I morgen, tomorrow will we create a new video on English. Ja. Will we speak English? Sådan der. Lol. Nu finder vi ham der i. Og nu finder han. Han står og vil lave drop i spawn. Hey William! Nej, ikke det. Sofie. Din skyskål. Jeg går der lige, så jeg kan gå. Godt William, jeg skulle lige til at gøre det. Jeg går der lige, dreng. Nej! Nej, Bonnie. Vi tager. Det er ikke lille lort, mand. Du tager ikke. Jeg fik ham! Hvad med selv? Og ja, William, det er bare et enkelt lille kill. Nå, men jeg vil have ham. Jeg vil højere et Valdemar. Du skal så ikke slå mig med et Valdemar. Ej, shit, hjælp. Shit, øverst oppe af vandfaldet. Vandfaldet. Shit. Shit, han dræber mig for helvede. Hjælp! Hjælp! Øverst oppe af vandfaldet. Jeg er nede. Ej, tak for det. Altså. Sorry. Ej, altså. Undskyld. Jeg går lige på min server, drenge. Hvorfor er der så mange, der er lige ved backshot? Hvorhenne? Vi er helt nede på 37 nu. Lol. Så var vi oppe på næsten noget med 50. Det er sgu godt.
Nej. Nu stopper den snart. Jeg ved, hvor lang tid. Nej. Jeg ved, hvor lang tid der jeg bliver med. Vi er ikke en recommendation, når admin ikke er på, når han aldrig joiner. Nej. Hvem er den fjerde, der er på din servermark? Det... Hvor det er Tanja. 2002. Nej. Nej. Tager du hende, eller tager jeg hende? Hvad mener du? Markus, Hvad mener du? en video. Hun er invited. Jeg vil have hende. Nej, jeg har hende. William, jeg har hende. Har hun joinet? Ja. Har hun seriøst joinet? Ja. Hey, hvorfor pokker hun GM? Eller sådan noget? Det ved jeg ikke. De er med på, at du skal ligne hende helst vinder. Nå, tilbage til Red. Ikke, drenge? Skal vi? Ja. Men lige... Jeg skal Det lige er vise til... dig. Det er det, jeg elsker ved at være OP, at man kan ikke sige folk. Det er det bedste. Ja. Er du på Red? Ja. Fanden, hvor lang tid kan ham der Elias Dijon lige have det diger og sådan noget, hvad? Altså, det er fandme... Han har ikke noget skin. Hvad? Vil I høre noget? Der kom jeg i PvP med Vista. Hvor det gør jeg sgu, jeg husker. Jeg er i PvP med mit V-sværd. Hey, hvad Mark, så skal vi ind i opgradere i beskyttelsesrummet. Ja. Har du sørget for, at du kommer? Nej, jeg hører faktisk ikke Vista. Jeg har ikke noget godt. Okay, kom derind, Markus. Hvad? Kom derind så tilbage, og vi kommer ind i beskyttelsesrummet. Fint. Her lægger helvedes til lige nu. Jeg tror rent faktisk kun det er dig, Markus. Ja. Prøv at gå derind. Men mindre der også er andre, der følger med dig. William, prøv at se om du kan... Fuck. 15. 2, 4, 8, 9. Jamen. 10, 8. Hey, drenge, seriøst. Hvis vi bliver ved med at lave det, bliver vi jo måske... Stat. Eller til. Nej. Men så får vi jo måske rigtig mange, der ser med på vores YouTube-video, hvis vi bliver ved med at lave det. Hvor begynder vi ikke på det? Jo. Altså det her, det er en af mine. Drenge, så er det tid til at sige farvel til YouTube, drenge. Nej. Vi glæder os ikke til at sige farvel til Nej. lidt længere. Okay. 2 minutter mere. Og jeg tager tid. Okay, YouTube, hvis I ser lige nu, så om 2 minutter, så slutter den her video. Ja. Der er ikke gået et minut endnu. Dum. Dø din fucking noob. Ja, sådan der, det var lidt. Fordi vi kan gå ind i det her rum, det er fordi at vi donater os. Og vi har købt det for evigt. Og jeg har så owneren på Skype, som hedder Rødpuff, hvis I ikke kender ham. Der er gået et minut, drenge. Det er virkelig slukket. Vi synes, at I skal sige. Og så kan vi måske få lov til en video i vores mester. Ja. Hvis vi får lov til. Ja. Valgte han kommer over. Vi har ham på Skype, William. Jeg siger, når det er tid, drenge. Det er inden for et halvt minut, tror jeg. Eller besøg denne her YouTube-kanal.
det. Ja, William August. Ja. Sådan der, nu er det tid til at sige farvel. Farvel YouTube. Vi kommer til at savne jeres selskab. Bye bye, sås.